Og her er Anders Stalsmæt med mandagschancen. Og så i B-stykket vil jeg gerne have en al dente i tre takter. Og husk, vi er i et køkken, så det skal være pizza forte. Og så siger den bam, bam, bam. Og i det stykke der skal vi have gorgonzola. Det skal være blødt og stærkt. Pia er her ikke i aften, så vi kan ikke få en isimo. Det må vi så undvære. Så siger den bim, bam. Og der kommer du ind med et crescendo. Gigante, det er for højt. Prøv lige at gå lidt væk. Bim, bam, crescendo. Det er stadigvæk for højt. Prøv at gå om bagved. Bim, bam. Det er stadigvæk for højt. Prøv at gå helt udenfor. Jeg har alligevel altid været irriteret på ham, for han er komplet umusikalsk. Velkommen til mandagschancen. I dag kan man vinde et køkken, og det er sådan set meget heldigt, det lige er i aften. I kommer her, fordi vi er ved at øve os på vores køkken, i vores køkkenensemble. Oprindeligt er det en af mine venner, der hedder Leif, som har startet det her. Han ville have lavet sådan et helt køkken- og flaske symfoniorkester. Men det er svært at få støtte til den slags nu om stunder. Leif, han plejer også at være med. Han plejer at spille på guitar, men vi har fået forbud mod at spille på G-streng, så han kunne ikke være med i aften. Vi må klare os med det, vi har, og det er sådan set også godt nok. Jeg synes lige, vi tager den en gang til, og så er der kaffe med kontrabasser bagefter. Er I klar? 1, 2, 3, 4. Jeg har stadig lavet en køkkensang. Den er ikke særlig lang, men det er lykken i et køkken. Min far han lærte mig en ret, og nu er jeg helt overmæt, men det er lykken i et køkken. Hun sagde tit til mig, hold dig fra øl og motorvej, men det er lykken i et køkken. At blæse på den tomme flaske, men nu tror jeg, at jeg vil baske hen og hilse på quizdeltagerne. Sonja, hej. Velkommen til. Tak. Hvad får du tiden til at gå med? For tiden er jeg orlovist på tredje år. Du er på orlovist tredje år. Ja. Du var pædagog i en daginstitution, ja. Og du havde en Harley Davidson. Men hvad skete der så? Så skete det, at først fik vi et barn. Det var så også helt fint. Næste gang vi prøvede, fik vi så to. Og så besluttede vi, nu havde vi så mange børn, så kunne jeg lige så godt holde børnehave derhjemme. Ja. Og så røg Harleen. Så røg Harleen? Ja. Åh, det var ærgerligt. Der var ikke det kan være, du får den igen, når de bliver store. Det satser vi så på. Så kan de låne den. Det satser vi på. Hvordan er det egentlig at have tvillinger? Det er hårdt. Men det kan jeg godt forestille mig. Hvis man kan forestille sig, at et barn kræver et menneske, så kræver to barn. Børn to mennesker. Ja. Men der er stadigvæk kun et. Men der er stadigvæk kun for et det meste. Ja. Så der er ved at vokse arme på dig ud, sådan en blæksprutte arm. Ved at blive lang, men det er også dejligt. Velkommen til. Jo, tak. Per. Hej. Du har jo sådan set også lidt med børn at gøre. Ja, det kan man godt sige. Jeg sælger legetøj for et firma, der hedder Kram Toys. Ups, der er og vi laver blandt andet sådan nogle den der er selv lavet. Den har du selv lavet? Ja, ja. Jeg synes, det minder om noget, jeg har set før. Nå. Det. Det er sådan noget snydelego, er det ikke? Eller sådan noget? Ja, kald det, hvad du vil. Ja. Vi sælger også noget trælegetøj fra et firma, der hedder Plantøj, så der har vi blandet sådan en her. Nu har jeg taget toget herind, så kan du tage toget hjem. Ja. Nej, tak. Velkommen til. Tak skal du have. Så tror jeg, jeg vil flytte herover og hilse på Ida. Put, put, put. Put, put. Dag, Ida. Dag. Hvad laver du?
Jamen, jeg er indkøber. Femte generation i et gammelt foretagende. Ja, som laver... Vi sælger sunde hænder. Ja, vi... må jeg lige se? Ja. Er det sunde hænder, det her? Ja. Ja, sådan tæt på sunde hænder. Vi udvikler og producerer hudplejeprodukter og hudrensemidler. Altså til værksteder og læger og sådan nogen, der til, vasker hænder tit? Til det, vi kalder den sorte og den hvide industri. Ja, politikere. Nej. Okay. Men det har I gjort i mange, mange år? Ah, ikke siden 1860, men i mange år, ja. Okay. Velkommen til. Tak skal du have. Nu skal vi kysse af. Ida, du skal vælge den første kategori. Jeg vil gerne vælge kultur. Kultur? Hvilken entertainer-trio står bag et forsalg på 170.000 billetter til deres nye show, som har premiere til sommer? Linje 3. Det er rigtigt. Det er linje 3. Way. Her. Musik. Musik. Hvilken folkelig dansk rocksanger udsendte i sidste uge CD'en Masai? Lars Muhl. Nej. Ida. Johnny Madsen. Nej. Det gjorde Lars Lilholt. Ja. Der var noget med Lars. Ja, det var noget med Lars. Kald det lige, hvad du vil. Sonja. Kente. Hvilken europæisk prinsesse vil skænke de forventede indtægter fra salget af sine 80 aftenkjoler til velgørenhed? Prinsesse Diana. Det er rigtigt. Fuldstændig rigtigt. Prinsesse Diana. Ida. Ja, film. Film. Hvad hedder hovedpersonen i Milos Formans Oscar-nominerede film, der beskriver en pornobladkonges kamp for ytringsfriheden i USA? Mel Gibson. Nej. Hugh Hefner. Nej. Han hedder Larry Flint. Per? Sport. Sport. Hvilken dansk Superliga-klub har lige solgt deres målmand til Liverpool? Hvidovre. Fuldstændig rigtigt. Hvidovre har solgt Jørgen Nielsen til Liverpool. Sonja? Vi tager TV. Du tager TV. Hvad er titlen på Anders Lund Madsens humoristiske virkelighedsmagasin, der kan ses sent lørdag aften på TV2? Ida? Godnat, Madsen. Per? Natmassen. Bare natmassen. Yes. Og stillingen efter den her runde er, den er Per fører med 2.000 point. Ida og Sonja har været 1.000 point. Nu skal vi se en musikvideo med Simply Red. Her kommer nummeret Fairground. Ida, hvor mange håndtag hæv drengen op? 3. Det er rigtigt. 3. Vi ser dem her. 1. Og 2. Og 3. Hvilken farve bukser havde sangeren på? Det var gule. Nej. Per? Gule. Sonja? Gule. Nej, det har du så. De var sorte. De var sorte. Sorte som gule. Sort. Hvad var bundet fast til de lange klædestykke, som pigen i den hvide kjole trak efter sig? Masse hvide balloner. Det er rigtigt. Du har en masse hvide balloner. Det er det. Nu skal vi se et klip fra filmen Biske Bæster, hvor John Cleese spiller en nytiltrådt direktør for en zoologisk have. Se godt efter. Big problem is this. How do we cut costs and attract more visitors? Well, I'll tell you from my experience at Octopus Television exactly what draws the biggest audiences all over the world. Violence. Oh, yes. Mr. Sylvester Stallone did not get where he is today by playing in Jane Austen. Therefore, in this zoo, we require only animals that are potentially violent, fierce animals. All the rest, I'm afraid, will have to go. What do you mean, go? Well, we'll have to find other homes for them. What? Go!
Outside the zoo. This zoo is dedicated to conservation. And I am all in favor of conservation, and the three things that I want to conserve are this zoo, your jobs, and fierce animals. What is that? That is an anteater. Not too close. It's very angry. Angry? Oh, they've got wicked tempers, sir. Devastate small towns, do they? No, not stop, these. Stop, look stop. Look at the claws, sir. They're diabolical. Lord of me, you did not need three guns to recapture this. A sharp stick would have sufficed. Sharp stick? Believe you me, sir. It's jaws. It's an anteater, not a man-eater. What would you be saying if it went over there, jumped into that pram? What would you be saying to the child's mother now? I'd be saying, madam, you are the victim of an 8 billion to 1 chance, a leaping anteater, an evolutionary mutant, previously unknown to science. They climb like monkeys. Will you be quiet? Just get this fluffy toy back in its enclosure and stop insulting my intelligence. Hvilket procenttal stod der skrevet på det første flip over ark? 20%. Det er rigtigt. 20%. Hvad havde John Cleese i sin venstre hånd, da han stod ved myresluren? Et gevær. Fuldstændig rigtigt, det var et gevær. Vi ser det lige der. Bang. Hvilken farve tæppe havde pigen på borgen over sig? Rødt. Sådan. Yes. Sonja, vi leger med mad, tager os i dag med til eventyrenes verden. Den yndige prinsesse drømmer stadig om den smukke prins. Se godt efter. Bum, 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 bum. Åh, prinsi, prinsi. Drømme, prinsi, hvor du man godt på i sand nu. Ribbit. Ribbit. Rip, rip, ribbit. Fridi, froggy. Prinsi, prinsi. Prinsi, prinsi! Prinsi, prinsi, check it out! Okie dokie! Du, prinsi, prinsi! Prinsi, prinsi! Ej, en fræk frø. Nå, Sonja, hvilken farve havde prinsessens kjole? Lyserød. Ja, rød og lyserød. Du finder rigtigt, det var i hvert fald salami. Hvad var de grønne buske omkring søen lavet af? Broccoli. Fuldstændig rigtigt, det var broccoli. Vi ser det der. Hvor mange røde dåser tomatpuré var der? 12. Ida? 15. Nej. Per? 14. Var der 20? Ja. 20 var der. 10 på hver side. Stillingen efter den her runde er den, at Per fører med 5.000 point. Sonja og Ida står stadigvæk lige. De har 3.000 hver. Per, ja. Du skal vælge det første tal. 4. Du tager nummer 4. Lille spejl. Hvor mange point er et rigtigt svar værd? 4.000. 4.000. Lille spejl på væggen der. Nu skal du svare på spørgsmålet her. Der gik tiden. Ida? 007. Det er fuldstændig rigtigt. 007. Hvad er James Bonds hemmelige kodenavn? Og det er selvfølgelig 007. Ida? Jeg vil gerne have nummer 7. Nummer 7. Transmogrif. Hvor mange point er det rigtige svar værd? 2.000. 2.000. Ja, tak. Anders Lund Madsen er i gang med at transmogrife sig til en anden. Og hvem er det? India Gandhi. Nej. Per? Yasser Arafat. Det er fuldstændig rigtigt. Yasser Arafat. Undskyld, Anders. Ja, Per? Nummer 6. Nummer 6. 50-50. Hvor mange point er det rigtigt svar værd? 3.000. 3.000 point. Nu er der kommet det her nye lovforslag om beskatning af frynsegoder. Men jeg har allerede fået et frynsegode. Spørgsmålet er bare, har jeg A. fået en gratis parkeringsplads, eller B. et gratis firmaslips? Et gratis
gratis firmaslips. Sonja. Den anden. Det er rigtigt. Jeg har fået en gratis parkeringsplads. Den kommer der. Den er jeg meget glad for. Sonja. Stolsmis. Nummer 5. Nummer 5. Den forkerte. Hvor mange point er der rigtigt svar værd? 4.000. 4.000. Du skal gætte, hvilket ord, der skiller sig ud fra de andre. Rundfart. Det er fuldstændig rigtigt. Rundfart har intet med TV at gøre. Ja. Nummer 2. Nummer 2. Syng selv. Ja. Hvor mange point? Skal vi sige 5.000. 5.000, siger vi. Så går jeg herover. Men jeg tror faktisk, den her den egner sig nok bedre uden. Jeg skal bare lige have en tone. Det kan være, at vi lige skal få det rumklang på, måske. Ha! Ha! Jeg synger lidt af en sang, og når jeg holder op, så skal du fortsætte. Hvad mund man er, før man bliver til. Et stjerneskud, et puslespil. En tanketorsk, en gulerod. Man må for fan have været noget. Fuldstændig rigtigt! Wow. Sonja. Nummer 1. Nummer 1. Ja. Gorm, hvor mange point er det rigtigt svar værd? 5.000. 5.000. Ved den årlige Oscar-uddeling i Los Angeles den 22. marts 1994 vinder instruktøren Steven Spielberg ikke mindre end 10 Oscars fordelt på to film. Det er første gang i sin lange karriere, at Spielberg modtager en Oscar. Den ene film var Schindlers Liste. Hvad hed den anden? I'm lost. Her. Jurassic Park. Fuldstændig rigtigt. Jurassic Park. Den med dinosaurerne. Her. Jeg er klar, nummer 3. Nummer 3. Kending. Hvor mange point er det rigtigt svar værd? Det er 3.000. 3.000. Vi har bedt en tilfældig seer om at nynne en tilfældig kendingsmelodi. Fra hvilket program stammer kendingsmelodien? Dallas. Fuldstændig rigtigt, det er Dallas. Yes. Jeg tager nummer 8. Nummer 8. Den urimelige. Hvor mange point er det rigtige svar værd? 2.000. 2.000. Jenses far har 3 sønner. Rip, Rap og hvad hedder den sidste? Jens. Fuldstændig rigtigt. Han hedder Jens. Okay. Nummer 9. Nummer 9. Skjult kamera. Hvor mange point? Det er 2.000. 2.000. Vi har skjult et kamera, men i hvad? I et askebær? Nej. Ida? Støvsugerpose. Fuldstændig rigtigt, det er en støvsugerpose. Ja. Per, hvis du kan lægge puslespillet, så har du vundet et køkken. Kom ud på gulvet. Yes! Per, kan du se, hvad det der forestiller? Jeg tror, det er et eller andet med madorgie. Det er nogle kager. Det er nogle konditorer, der er ved at kåre årets kage i 1997. Okay. Du skal lægge det her puslespil. Det skal du altså bare gøre. Det er længe siden, der er nogen, der har lagt det. Ja. Du har 1 minut til det. Og det minut, det begynder nu. Fra 1 til 9. 1 til 9. Fra 4 til 7. 4 til 7. 3 til 8. 3 til 8. Fra 5 til 6. 5 til 6. Fra 3 til 1. 3 til 1. Fra 1 til 6. 1 til 6. Nej! Ja! Vi skal til ekstra chancen. Ja, det er med dig, Ib. Det er forår. Kom nu. Godt humør. Nej, mit liv er tomt og ensomt, synes jeg. Ej, Ib, du har da mig. Der er ikke meget hundbæver over dig. Nå, på den måde. Hvad med, om du skrev en kontaktannonce eller sådan noget? Ja. Nå, det var måske noget. Det er en god idé. Signe, hvad laver du?
Jeg går hjem og hygger mig. Du går hjem og hygger dig? Ja. Hvordan gør man det? Ja, hvordan gør man det? Jeg går og passer mit hjem og vores hjem og ja. Min mand og ja. Mine børnebørn. Der er noget med din mand, han har en massageklinik. Nej. Det har han ikke. Han er massør. Han er massør? Det er hvad er fordelen? Han har en klinik, ikke, hvor han masserer. Ja. Og det hedder ikke en massageklinik? Nej. Hvad hedder det så? Det hedder en klinik. Ja. Det er bare en klinik, hvor man masserer. Men er det ikke et problem nogle gange, at du skal forklare, hvad din mand laver? Og så nej, massage, og sådan, hvis man ikke må sige det ord. Det er ikke noget problem. Det er jo meget med sportsskade og rygskade og postunium. Ja. Nyder du så godt af det, når han kommer hjem? Altså, får du også sådan... Det kan du tro, jeg gør. Det gør jeg. Ja. Og på fødderne? Ja, det gør jeg. Det må da være dejligt. Det er skønt. Ja. Du bliver aldrig jaloux, når han så skal over på klinikken? Nej, og behandle andre. Det gør jeg ikke. Hvordan var det at blive trukket ud? Jeg vil sige, det var værst for min mand. Jeg sagde ganske stille. Han fløj op i sofaen. Nu har jeg købt mandagshanglen siden det startede med 4 stykker hver uge. Åh, det er godt. Og jeg har sagt til mig selv, så heldig kan du ikke være. Og jeg er jo heldig af kærlighed. Men det var vi altså. Ja. Og jeg hoppede to aling op i stolen og tog mig et par nordsjøolie. Jeg trængte jer til. Okay. Gav du ham så lidt massage, eller? Nej, det gjorde jeg ikke. Du har slet ikke nogen ønsker eller noget? Jo, det har jeg, men jeg vil helst vente med at tage det her skarpet. Okay. Men hvad går du rundt og ønsker dig? En bil? Der kommer den igen. På stille, ud at rejse. Ja, okay. Men har I en bil nu, eller? Nej, det har vi ikke. Vi har ikke en bil. Men har du kørekort? Ja. Så du er næsten lige landet? Ja. Efter 2,5 års ophold i Tyskland og Frankrig. Ja, hvor længe er det siden, du kom hjem? 14 dage. Så skal du finde et nyt sted at bo og alting? Ja, det flaskede sig simpelthen så fint, så jeg har lige fået lejlighed og arbejde og det hele. Hold da op. Og så sidste mandag, ja, så blev jeg så utrukket til det her, så... Det kører bare i olie for dig. Velkommen hjem. Tak. Hvad skal du så lave med dit nye arbejde? Nej, men jeg er blevet genindsat i den tidligere firma, som er MANBV Diesel i Huleby. Ja. Og som laver? Dieselmotorer. Ja. Og i udlandet, der var jeg også ansat inden for MAN-koncernen. Men du går ikke ud på værkstedet? Der er ikke meget olie på dine ting. Hvordan kom det så med det der lod og sådan noget? Jamen, det var fordi i december 96, der befandt jeg mig i Frankrig. Og så synes mine forældre ikke, at jeg skulle gå glip af den danske julehygge. Så de synes, jeg stadigvæk skulle have en dansk julekalender. Og det var så i form af 24 skrabeløjer. Men der vandt jeg kun 200 kroner. Og de 5 kunne jeg så sende ind til mandagschancen. Der var 3 TV2-logere. Og det har jeg så først lige gjort, da jeg kom til retur her til Danmark. Jo. Så sådan hænger det. Så de er helt fra jul? Ja. Og så blev du trukket ud? Ja, det er helt lidt for søvn. Altså. Det var da en fantastisk julegave, du fik der. Så. Har du tænkt på, hvad du vil bruge penge til? Ja. Hvad? Til en bil. En bil? Ja. Bil, bil, bil. Ja. Bil, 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 bil. Alle vil gerne have en bil. Har du så tænkt på, hvad det skal være for en? En fra Farve. Okay. Ja. Altså sådan en folkevogn? En tysker, ja. En tysker? Ja. Da, da. Jeg tager den her. Og Jeanette? Mm-hmm. Og hvem har den lille? Det har jeg. Det er Jeanette. Vi ses i fjernsynet. Mm-hmm. Nu kommer det store øjeblik, så. Ja. Værsgo og skrab. Tak. $50,000 var der der. Jeg stopper. Du stopper der? Ja, det gør jeg. Tillykke, Jeanette. Signe, ja. Hvor vil du begynde? Jeg vil der. Du vil begynde der? Ja. Værsgo. Tak. Jeg skal skubbe.
Hej. Skal vi lige se, hvor der ligger 250.000? Prøv at her. Ah, der er 10.000 der. Der er 10.000 der. Og der var... Ah, jeg synes ikke, at den virker i dag. 25 der. Og der var 100 der, tror jeg. Yeah. Nå, der skal... Der var 50 der. Og der var 250! Nu skal vi se, hvem der skal ind og skrabe i næste uge. Sådan. Nå, den hænger lavt i dag. Jeg åbner på suppeterningen. Og... Jeg roder godt rundt ind i bunken. Og der var et her med tre TV2-logoer. Det er Elin Flem Strøm fra Silkeborg, der skal ind og skrabe i næste uge. Vi roder godt rundt ind. Og... Der er også tre TV2-logoer på. Det er Edith Rygge Madsen fra Hastrup, der også skal ind og skrabe i næste uge. Det var mandagschancen for denne gang. Jeg håber, vi ses igen på næste mandag. Tilbage er kun ugens ord, og det er til Clinton, som jo har knækket sit knæ og kommer ikke alligevel. Så vi har en hilsen fra vores statsminister. Good bedring, Clinton. Tak for i aften. Ræser på Samsø lige om lidt. Tænk at have masser af penge herinde i skabet, at kunne gøre præcis, som man har lyst til. Det kan Kaffekaj og hans kone Kirsten, og dem kan de møde i det første af en række programmer om de nye rige herhjemme. Opskriften er hårdt arbejde og dristighed, og nu er der mulighed for at slappe af med en hobby, mange drømmer om. Lige snart jeg ruller ud, på landevejen i en Ferrari, så er i en anden verden, simpelthen. Andre, de samler på malerier og ægte tæpper, og der har vi jo så vores kærlighed, den er jo så til bilen. Vi følger parret i fritiden og på jobbet. De nye rige, onsdag kl. 20, her på TV2. We've been all over India. We know her cities, her jungles, her jails and her palaces. And we have decided that she isn't big enough for such as me. Therefore, we are going away to another place, where a man isn't crowded and can come into his own. We're not little men, so we're going away to be kings. Sean Connery og Michael Caine er i topform i eventyrkomedien om manden, der ville være konge. Spænding, romantik og humor. Fredag aften på TV2, 22.40. Ella var den dejligste pige, jeg nogensinde har mødt. Jeg er forelsket. De tos forhold er bare så eventyrligt rigtigt og smukt, synes vennen Janus. Alt for sent opdager han, at der også er en heks i det eventyr. Hun kom sammen med en, der hedder Svend. Hvad så? Ikke noget. Ikke andet. Nu kommer han sammen med hendes mor. Ungdomsklassikeren om den sårbare, kroniske uskyld. Søndag aften 20.55 her på TV2. Ja, det er så godt. Oh. Ja, det er din telefon. Så skynd dig, Norge. Yes. Livet bliver nu lidt lettere, når du selv kan viderestille din telefon.
Hør om viderestilling på 38 38 35 36. Nu har McDonald's samlet verdens sødeste hundevalpe. De figurer fra Disneys nye film 101 Dalmatiner i levende live. Se filmen i biografen. Bestil et Happy Meal og få en hamburger, varme sprøde pomfrits og en sodavand, samt en af de 101 forskellige Dalmatiner-figurer for kun 29,75 hos McDonald's. Så Neil Diamond, The Ultimate Collection. 40 væsentlige hits fra en af verdens største sangskrivere. Livet er skønt med Neil Diamonds største træffere. Nu kan du få ny dynamo, der bevarer farverne, så tøjet ser pænt ud længere. Samtidig med, at ny dynamo vasker helt rent. Det er jo nok ingen, der vil tro på, men det er altså rigtigt. Du får rent tøj og rene farver med ny dynamo. Du kan også få ny dynamo med en frisk duft af lemon. Rent tøj og rene farver med ny dynamo. God aften. Vi bringer her de seneste nyheder. Der er observeret flere nye tilfælde af det verdensomspændende skrumpefænomen. I går gik det ud over Empire State Building og Eiffeltårnet. Og netop nu har vi fået en rapport fra London, hvor Big Ben i dag blev til Little Ben. Alt ser ud til at skrumpe. Flere kilder peger på, at Ericsson-koncernen er involveret i de bizarre hændelser. Ericsson nægter al kendskab til sagen, men indrømmer dog at have lanceret en ny mobiltelefon. Ericsson GF788. Så lille, at du vil se alt i et nyt perspektiv. Der var der en gang, hvor jeg ikke kunne drømme om at gå i Netto. Folk i dag har jo indset, at det er her, man får det billigste vare. Derfor. Jeg vil altid gå i Netto. Slå op på Tekst-TV side 602 og se, hvordan du kan modtage Radio 2 via kabel og parabol. Hør! Colgate Total virker selv, når du ikke børster tænder. Colgate Total bekæmper bakterier og arbejder mod belægninger og huller. Også mens du arbejder. Og endda mod tandsten og tandkødsproblemer, når du har fri. Colgate Total bekæmper bakterier mellem tandbørstningerne. Non-stop. Nu kan du vælge et teleselskab, som du altid kan komme i kontakt med. Døgnet rundt. Året rundt. Jorden rundt. Og nu også Danmark rundt. Så Telia 1010, når du vil spare på dine samtaler. Og ikke på servicen. Ring nu på 80 33 1010 og meld dig til Telia 1010. Det er gratis. Brug Telia for fremtiden. Vi er til konfirmation i et forsamlingshus på Møn, og hovedpersonen kan vi slet ikke se her. Jo, Martin, konfirmanden, er selvfølgelig festens midtpunkt. Men vores hovedperson befinder sig ude i køkkenet. Det er egnens uundværlige kogekone. Mød hende i Danmarks billede 2140. Lige så uundværlig som Møns kogekone er Samsøs politisekretær Ulla, selvom hendes chef ikke altid er villig til at se det i øjnene. Lad os se, hvordan det udvikler sig i denne historie mellem Ulla og stresseren på Samsø.